Se hvor heldig du var. Så heldig var du. En bitch. Jeg tror han har 8-6 babies, 2 hits og sådan lidt. Jeg ved ikke. How much? Jenny, han sad jo også og sagde, at han er nok. Tim, tag det. Jam! Nice! Bare pas på. Bare gå ned og lock. Hvad for en selvgang er det i den her? Tag den her. Og så til venstre. Du kan godt. Det er nu. Jeg fik lige en info. Er du klar? Slå mig så, og så klip det, og så bliver du famous. Nej, bro, de kommer efter. Bro, de kommer efter dig. Bro, lige for se. Skidt på. Nå, men har du selv? Ja, jeg har fået alt. Tim, hvad er det her, Tim? Tower 4 Unring 3. Jeg fik et stykke. Siger jeg har Se, noget. der er en Hvad er for en Galman string? Cool kid! Jeg har dig, bro. Fuck, du reddede mig. Det ved jeg godt. De kommer, der er 2. Hvor skal den anden hen? I er jo ikke dumme. Du dør næsten til en pickaxe, jeg tror, du er ret dum. Kan I booste mig op? Jeg er 2 Han HP. fighter mig. Han kan gå af mig. Ja. Han går mig. Ja, vi har ham. Nej, han går mig. Nice. Ja, yes. Noxus, kom. Save. Så har jeg næsten lige så mange penge som dig, Tisk. Ej. Får man ikke engang det? Nå, men jeg fik en vaskepolet. Skal jeg tage den her? På 16? Er det et ja? Du vinder! Okay! Yeah! Yippie! Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Er det så Jeg mange, ved du har ikke, om jeg tilbage? gav 9 eller 8. Yeah!